Jeg vil fortælle lidt om de her to trailsko for Innovate. Den ene, det er den gamle, de lavede, den første minimalistiske trailsko, som Innovate lavede, den der hed Bear Grip 200. Som I kan se, den har fået lov til at løbe nogle kilometer. Man kan ikke se det på bunden, for den er stort set uopslidelig. Men på mæsforet, der er den færdig. Rigtig færdig. Ja. Og det er den nye Innovate Trailrock 150, som Innovate er kommet. Der er stor forskel på bunden. Profilen på Bear Grip til Trailrocken er væsentligt forskellig, men alligevel er der rigtig godt greb i Trailrocken, så det er måske lige... Det er godt, hvis det er rigtig meget mudder. Det er den nye Trailrock. Man mærker tydeligt forskellen på de to sko, når man holder dem i hånden, at den ene Trailrocken her er betydeligt lettere end den anden. Det er faktisk 100 gram til forskel. Den vejer 250 gram, og den vejer 150 gram. Fleksibiliteten i begge skoene er rigtig god. Man kan krølle dem godt sammen. Og det har jeg personligt som et krav til mine sko, at de skal kunne krølle sammen og puttes i baglommen. Gør vi det samme med Trailrocken, så kan I se, så har vi en lille fin sko her. Pasformen på de to sko er også meget forskellige. Den gamle Bear Grip er meget spids i snuden, som man kan se, hvor Trailrocken er betydeligt mere fodformet. Innovate kunne faktisk godt lave den mere fodformet, vil jeg mene, men det har man valgt ikke at gøre. Men det er jo selvfølgelig noget, man kan lave forbedringer på næste udgave. Materialet, det er valgt at lave Trailrocken i, er et ripstop messfor, som egentlig ånder rigtig godt. Og det virker også rimelig holdbart, fordi vi er langt nede ved jorden, når vi løber, og vi er rimelig hurtigt slidt, når vi løber på sten og det slige. Men det virker til at holde. Jeg løber 150 km den her sko her, og har egentlig ikke oplevet nogen problemer med den. Det eneste lille der i det er, at skoen larmer meget, når man løber, fordi foret er så stift, som det nogle gange er. Men det vender man så hurtigt til. Innovate's Bear Grip har lavet en stor fejl, vil jeg mene, da der sålen simpelthen ligesom er limet på messforet, og var det som om, at det var en sål, der egentlig er lavet til en sko, som skulle hen i væg mellem sålen, hvor man bare har fjernet i væg mellem sålen, og så har man bare ligesom sat sålen på skoen. Det skaber det problem, at når man løber her og vrikker her, så går sålen ind og vrikker på tæerne eller på foden, således at man kan komme op og få nogle, få nogle rigtig kraftige blodvæbler. Det har jeg i hvert fald oplevet. Og det har ikke været særlig optimalt. Det er simpelthen den eneste sko, som jeg har løbet i, hvor jeg har oplevet væbler. Så det er jo kun godt, at de har opgraderet deres Bear Grip til noget ordentligt. Her der kan man se, at man har valgt at køre sålen op på skoens kant, så når man flexer her, så har du ikke noget solmateriale, der går ind og skærer i foden. Så det er en klar forbedring for Bear Grip 200. Som sagt, profilen er forskellig, men i det terræn, jeg løber i nu, så har jeg altså ikke oplevet, at jeg har mistet fodfæstet i Trailrocken, og jeg har løbet også i mudrede sektioner. Så Bear Grip her er selvfølgelig rigtig god, hvis det er ekstrem mudder. Men jeg vil til enhver tid vælge Trailrock 150, som jeg synes er en fin bud på en minimalistisk trailsko. Ja.